Og når vi så snakker erfaring. Erfaring er jo noget af det, man kan blive meritoverført med ved den her træneruddannelse. I forhold til, hvad Dansk Ridsforbund mener, ikke? Og hvad er erfaring? Erfaring, det er jo, at du har prøvet en masse ting med heste. Det er jo, i livet er der jo teoretikere, det er dem, der kommer ud fra skolen med en rigtig flot uddannelse, det gjorde jeg jo også. Og den fylder vist lidt for meget her. Og så er der dem med erfaring. Og erfaring, det gør jo, at du har prøvet en masse ting, at du er også lidt ældre, det er jeg jo også. Det vil sige, at når jeg læser hesten og gør klar, jamen så har jeg ikke snorene hernede under høet, for så er det ikke klar. Jeg har også heller ikke lukket sidevognene, fordi så er det heller ikke klar til, at jeg lige kan læse dem. Og min erfaring er jo, at jeg har prøvet det før, så derfor så er det jo nemmere, at snorene er herude, så er de lige klar til at binde dem. Erfaring er, at du har prøvet at ride springkonkurrence. Erfaring er, at du har prøvet at køre den her lastbil, så ved du også, hvordan den køres. Erfaring er, at du ved, hvad frost og tørke om sommeren kan gøre. Det kan gøre, at de får hovknusninger, for det har du prøvet. Erfaring er, at du ved, hvad hedder det, alt inden for hesteverdenen, når du har prøvet det i ufattelig mange år, og fra 7 til midnat hver dag, ligesom jeg har, jamen så er erfaring, at du ved, at halmpiller, der har du både prøvet tør og spåner og bla bla, alt har du prøvet. Spåner i halene, og det støver, og det suger ikke nær så meget, der, men vi har dem med til stævner. Halmpiller, det er skide godt, fordi det er lyst, det støver ikke, og det suger rigtig godt. Det er en lille tand dyrere, men det er det ikke i sidste ende, og så videre. Alt det der, det er erfaring. Du ved, at hvordan du kan stille materialerne her, fordi du ved, hvornår de kommer til skade. Du ved, at du bliver nødt til at binde krybben her, fordi ellers, og ikke fylde den med vand. Det ved mange ikke. Så fylder de altså den med vand, og vupti ud over hele boksen. Den her skal fyldes med vand. Altså, det er, erfaring er så vigtig, og det er det også ridemæssigt. Og det er det også trænermæssigt, når du underviser børn. Du ved, hvilke bid. Du ved, når du skal tilride her, en vedløber, jeg skal op på. Ikke? Jamen, erfaring har så meget at sige. Og det er det, de professionelle har. Fordi når du er professionel, så har du et momsnummer, så lever du af det. Du lever af at ride. Og derfor ved du også en masse ting, hvor andre vil sige, ej, professionelle, de er hårde og onde, og de ved ikke noget. Nej, sådan er tiderne ikke længere. Fordi dem har krisen sorteret rigtig mange fra. Nu der er det nemlig kvalitet, og man skal vide, hvad man gør. Ikke? Og det er simpelthen det, som jeg prøver at øve mig på her hver dag. Det er jo, at erfaring tæller rigtig meget. Det kan man ikke få ved at google sig til det, eller læse sig til det inde på Facebook, eller spørge alle mulige inde på Facebook. Det er simpelthen et spørgsmål om, at du øver dig længe nok. Du ved, at kan hestene bedst lide en klappe, kan hestene ikke lide. Det ved jeg, fordi jeg har mærket det på hestens krop. Jamen, jeg kan fortsætte og fortsætte og fortsætte at tale i en uendelig strøm. Så derfor er det så vigtigt, at der kommer nogle trænere, der får trænerlicens, enten via en uddannelse eller den erfaring, de har, og så guider de rytterne til at lære, hvordan man begår sig med heste, hvordan man passer dem, hvordan man rider dem, sadler dem osv. Erfaring, uddannelse er vejen frem til, at vi etisk og moralsk kan forsvare at ride på hestene. Over and out.